Hej Anders. Hej Signe. Hvad skal vi se i dag? Vi skal en tur til Day and Night, hvor det hele er druknet i vand. Nå ja, og så skal vi se på sommerens billigste rejsemål. Og så har jeg også den der fantastiske musikvideo. Nå ja, så har vi en video, som måske er lidt mere seriøs. Den første Aalborg City Day and Night, som blev afholdt i fredags. Teleskopet var med til en strålende oplevelse. Så er vi på vej ned for at tage pulsen på Aalborgs årligt tilbagevendende Day and Night arrangement. Og som I kan se, så er vejret strålende, så mon ikke det bliver en lige så stor succes i år, som det har været de forgangne. Ja, det er en strålende oplevelse at kunne byde velkommen til Aalborg City Day and Night. Det bevæger mig bedre, end det eneste ikke kan sørge for. Ellers er hele byen fyldt med oplevelser hele aften frem til kl. 23, hvor butikkerne lukker. Der var også sket det her store scener, vi har på 12 kl. 23.00. Så er der efterfølgende fyrværkeri. Det er også en fornøjelse i dag at kunne byde velkommen til den helt store entertainer i Danmark, nemlig Master Fatman. Det er jo sådan, at vi har grundlovsdag i morgen, den 5. i 6. Og det er 150 år siden fremsynede folk i Danmark gik fra den 7. til at underskrive grundloven, som vi er så stolte af. Vi er også stolte af at kunne præsentere Master Fatman, der tager forskud på grundlovstalerne. Tag godt imod ham. Rigtig hjertelig god eftermiddag. Jeg håber, I kan holde vejret ud. Jeg synes, vi skal starte med at klappe af regnvejret, hvis der er nogen, der har lyst til det. Det er godt for planterne. Det skal I tænke på, når I står dernede. Jeg hedder Morten Lindberg, og jeg er 24 år gammel. Og så hedder jeg Master Fatman, så er jeg næsten 38 år gammel. Og så hedder jeg Bobby Julian, så er jeg næsten 40 år gammel. Hvordan kan det være, at du er kommet herned til Day and Night i aften? Det er fordi, jeg går til heavy dancing. Okay, skal I så optræde her på scenen, når Master Fatman han er færdig med at holde tale? Ja, der er sådan nogle, der først skal, men så skal vi så bagefter. Er du ikke lidt ked af, at det er så dårligt vejr, så der ikke rigtig kommer nogen og kigger på jer, når I skal underholde? Jo, men der er paraplyer dernede. Altså, folk de står med paraplyer, så det gør jeg ikke så meget. Du kan godt holde humøret højt, selvom regnen den trummer, og du måske næsten ikke kan høre jeres musik. Ja, vi skal til DM i morgen, så det kan jeg godt. Hvordan kan det være, at du er hernede til Day and Night arrangementet i aften? Det er fordi, jeg skal danse. Danser du sammen med pigen, vi snakkede med før, eller? Nej, jeg danser sammen med en, der hedder Maria Ved. Hvad er det for noget dans, I skal underholde med? Det er disco freestyle og hiphop. Er du ikke træt af, at det regner sådan? Kan I godt høre jeres musik, når I går på? Jo, det er lidt træls, men træls er ikke altså mange, men det er godt nok alligevel. Og du er slet ikke nervøs for, at du skal optræde foran de fremmødte, der så er? Jamen, jeg har prøvet det før, så det er jeg ikke. Jamen, du har rejst til Aalborg for at holde grundlovstalen herude i år. Og jeg har hørt noget om, at det er din debut. Det er min debut som grundlovstaler. Jeg synes, det gik meget godt, men man bliver jo selvfølgelig lidt forvirret af, at der ikke er så mange mennesker, og regnen slog ind på mine papirer, så blækken løb ud. Men jeg synes, det var meget sjovt. Jeg tror, noget af dit budskab, det måske gik lidt tabt i regnen. Hvad var dit budskab egentlig i din grundlovstale? Mit budskab, det var, at grundloven, der er mange, der snakker om, jamen så er vi demokrati, og så må man ikke bare... Politiet må ikke også dømme folk, og dommerne må ikke også være politi, og der er så mange ting der, men jeg synes, at det, som grundloven handler om, det er, at den giver os mulighed for at være nogle rigtig, rigtig flinke mennesker. Hvordan tror du, arrangøren hernede, de kan forvente regnen til noget positivt? Tror du på, at arrangementet stadig bliver en succes? Jo, men prøv lige at høre, altså hvis man skal være glad, når man står op om morgenen, og når man går i seng om aftenen, og hvis noget regn skulle gøre, at man ikke var glad, når man faldt i søvn, så er det jo næsten lidt dumt at bo på planeten Jorden, ikke også? Fordi det regner jo af til. Og så skal man huske på, at jeg har nogle blomster for eksempel, som jeg har glemt at vande i dag, og de får regn, så noget af det er jo godt for.
Jamen, så har vi fanget en af medarrangørerne til Aalborgs Day and Night arrangement. Kan du ikke prøve at fortælle mig, hvor mange år har der været arrangeret Day and Night? Og det har vi i 4 år, hvor vi nu har gjort det til en tradition, at det skal foregå dagen før grundlovsdag, fordi folk har fri dagen efter, og dermed har tid til at være både i butikkerne, men også få de oplevelser, som vi jo har helt frem til kl. 1 i nat. Hvad er det, man kan opleve hernede i aften? Jamen altså lige her, hvor vi står, vil der være underholdning fra klokken 4 til klokken halv 1 i aften, og der vil være happy dancing, som vi ser nu, og der kommer styrkeløfter, og der kommer danser fra square dance og line dance, og så har vi 3 bands i aften, både Westwood og PS12, og så dansekompaniet, og så bliver der nede i teltet, så afveksler vi modeshow og andre former for oplæsninger. Hvordan har regnen påvirket arrangementet i år? Og det har påvirket vores gode humør, ikke? Fordi vi plejer at starte i solskin og sådan noget, ikke? Og det tror også, hvis det bliver ved med at regne, vil det også påvirke det antal mennesker, der kommer ind. Fordi man kører hjem fra arbejde nu og konstaterer, at det regner, vi gider ikke sætte ind. Og det er lidt en skam, fordi der er utrolig mange ting, man kan opleve i hele byen. Du er ung, du har lyst til at rejse, men det eneste problem er pengene. Derfor har teleskopet undersøgt, hvor billigt det kan gøres. Se med her. I dag har vi sat os for at finde ud af, hvor billigt det kan lade sig gøre at rejse en uge til syden, hvis man er ung og studerende og ikke har så mange penge. Hvis jeg nu gerne vil en tur til Rhodos en uge i starten af juli, hvor billigt kan jeg så gøre det? Det skal vi prøve at se på. Er det noget specielt, I går efter på Rhodos? Det er det ikke. Simpelthen den billigste rejse, man overhovedet kan få. Ja. Umiddelbart, min første gang, jeg har levet, det er den 4. juli fra Billund. Den vil ligge til 3600. Det billigste, jeg kan klare. Og det er med hotel og... Det er med hotelværelse og morgenmad, ja. Er der altså andre ting, man bliver nødt til at skal have med, når man, altså udover selve billetten? Selve billetten, altså vi anbefaler altid, at man får forsikringer på. Fordi der kan jo altid ske et eller andet, inden man skal afsted. En arbejdsforsikring, den ligger til 195 kroner per person. Og så anbefaler vi også det blå kort fra europæiske, når man rejser sammen som par for eksempel. Der er en ledsager hjemtransport på for eksempel, som en af tingene, og 24 timers dansk vagtlæge tjeneste. Så det vil jeg også anbefale. I har ikke et eller andet specielt tilbud, hvis man nu er studerende og ikke har så mange penge? Og... Det har vi ikke. Det har vi ikke. Altså, vi kører nogle ungdomsferier, som er billige, men på det her tidspunkt, så er de væk. Hvornår er det så, man skal vælge at rejse, hvis man skal have det så billigt som muligt? Man kan være heldig at få en her nu rejse, hvis man har nerver til det. Så kan man ofte få det rigtig billigt, omkring et par tusind måske, og endda måske også mindre, ikke? Hvad er en her nu rejse? Hvad vil det sige? En her nu rejse, det er, hvor man ringer ind og så siger, hvad har du måske i morgen eller i overmorgen? Og så ligger jeg måske ind med nogle restpladser i flyveren, og så er vores priser ofte sat ned. Og så kan man komme afsted for rimelig få penge. Hvis jeg nu godt kunne tænke mig at komme en uge til Rhodos, hvor billigt kan jeg så gøre det? Det kommer lidt an på, hvornår det var, at du kunne tænke dig at komme afsted, men vi kan da prøve at kigge på det. Hvornår skulle det være? Jeg vil sige i starten af juli måned. Juli? Ja. Og er det en uge eller 14 dage? En uge? Og hvor mange skulle I afsted? En person. Så prøver jeg lige at kigge, hvad jeg har her. Jeg har for eksempel en afrejse til Rhodos den 4. juli, og man må så sige, det der, hvor vores højsæson den er gået ind der. Så skal man bo for eksempel på et af de her ungdomshoteller, vi har dernede, så ligger prisen per person til 38,45, og så kommer der så afbestillingssikring og rejseforsikring oven i prisen. Hvor meget skal man regne med, at man skal have med ud over selve billetprisen? Der skal så, nu er det kommet det her med det toldfri salg, det forsvinder, så der skal lægges 175 kroner oven i prisen, og så ellers kun afbestillingssikring og rejseforsikring. Ellers så kommer der ikke noget oveni, så er det med i prisen det hele. Hvad er prisen for forsikringer?
Forsikringen den koster 120 kroner for rejseforsikring og 195 for en afbestillingssikring. Så jeg kan prøve at lave en samlet pris, hvis nu man var. Normalt sælger vi de her ungdomshoteller i en pakke med, hvis man er 2, der tager afsted. Jeg kan lige prøve at regne ud, hvad det vil være. En samlet pris. Ja. Så vil man få en pris for 2 personer, der hedder 8.670. Det er sådan noget som per person 4.335 i alt. Så har man det hele med. Så har man det hele med. Er det sådan et tilbud, I har til studerende? Eller det er det billigste, man absolut kan? Nej, dog ikke. Altså, hvis man skal rejse rigtig billigt, så skal man tage afsted her lige inden sæsonen den går i gang. Så skal det være maj-juni, og så skal man bestille lige så snart vores katalog kommer på gaden, fordi der får man de billigste pladser. Nu er vi i gang med prisliste nummer 3, det vil sige, at priserne er steget 2 gange, og vi er inde i højsæsonen, så det er klart, så er rejsen altså lidt dyrere. Så det er ikke det billigste, jeg vil kunne finde til jer. Tilbage i 1995 kom Aalborg Kommunes kulturundersøgelse nummer 2. Her konkluderede man, at videomiljøet i Aalborg nærmest var usynligt. Folk som Peter Johansen og Jan Mauritsen har været de 2 personer, der gennem de sidste par år har markeret sig mest. Men nu ser man efterhånden nye folk, der forsøger at udvikle genren i miljøet. En af de nyeste produktioner kan du se her på teleskopet. Nu. Jeg har lavet filmen i cirka et års tid. Jeg startede op på Aalborg Produktionsskole i 98. Hvad for en slags film laver du? Det er sådan gyser, fordi det er det, der er nemmest at gå i gang med at lave. Som lys og lyd og alt det der fis der. Hvor får du inspiration fra? Jamen den får jeg, fordi jeg elsker gyserfilm og skrækfilm og sådan noget der. Og det har også altid selv haft en drøm om, og for mange år siden, hvor jeg var mindre der, og man kom i gang med at lave sådan en gyserfilm der. Og så var jeg kom på produktionsskolen, der fik du sådan bare stået et kamera i hånden, og så er bare gået i gang også. Hvor lang tid har du lavet film? Det har jeg så gjort i cirka års tid. Et års tid? Ja. Okay. Vi har så det helt store manuskript, vi er i gang med at skrive nu, en gruppe unge mennesker på cirka 20 mennesker. Hvor det er også blevet noget genre. Bare ikke lige sådan med Jason og zombie og sådan. Det bliver lidt mere over sådan noget af det der sommer Urban Legend og sådan noget. Den film, vi skal til at se, hvad hedder den? Den hedder The Final Scream. Og hvad handler den om? Den handler om en ung pige, der bliver jagtet af en zombie, og Jason fra fredag den 13. og så Scream. Okay. Hvor lang tid har det taget at lave den? Det har taget cirka et halvt års tid. Vi kunne godt have gjort det meget kortere, fordi vi brugte nok de første 4 måneder på at køre på McDonald's og alle mulige andre med alle steder og æde, og vi kunne ikke rigtig tage sammen. Altså, til sidst havde vi en deadline, ikke? Altså, ja. Og så gik det sgu hurtigt. Hvor lang tid har det taget at redigere den her film? Det har taget cirka en måneds tid med at redigere den. Okay, så synes jeg, vi skal se den. Det synes jeg også. Fint.